ligger manden og hygge fiser. Har du husket morgenbrød, spørger han, og se så for ungerne op. Jeg tømmer med som bare fan. Og kan du ikke forstå, når jeg beder dig om at lade være, jeg siger lade være. Så får hun lidt fred til børnene. Hun giver den mindste et lille knus. Og de store skændes så rørende. Synker ned på stolen. Familien.